min baggrund som kriminel og har været indlagt på statshospitaler og har siddet i fængsler, ikke sandt? Det er måske ikke lige den type mennesker, man regner med at gå hen og bliver diakon, og så på et senere tidspunkt præst. Så når jeg kigger tilbage på mit liv om alt det, jeg har bedrevet, ja, så er det næsten det uopnåelige, jeg har nået i dag, ikke? Og det er jo kun nået i kraft af Guds nåde, Guds hjælp. Han var lidt mere generet end nogle af de andre, og det prægede ham nok helt op til konfirmationsalderen. Men afholdt, det var han, både blandt naboer, blandt venner og i familie. Og når han løb byærner for hans far, vi havde jo slagter- og viktualieforretning, ikke? Og det var som regel Benny, der løb byærner. Og kunderne var altid så glade for ham. Han fik drikkepenge. Og så gik han med aviser, og der mødte han også mange mennesker. En dag kom han slævende hjem med en lille schæferhund, og den fik han lov til at beholde. Benny var et naturbarn, altid i haven, og altid havde han med dyr at gøre. Høns og duer og kaniner, og hvad han kunne komme slæbende hjem med. Jeg kan jo ikke sige andet, end at han har været et meget nemt barn, og et meget kærligt barn. Han er nummer 4 af 7 søskende. Min far døde, da jeg var 12-13 år gammel, og det gjorde et dybt indtryk på mig, og det gjorde et dybt indtryk på mine søskende og på min mor. Det var som om, at familien blev slået i stykker, da min far døde. Og jeg tror altså faktisk, at Benny var den af børnene, der tog det tungest. Han var længst om at komme over sorgen. Han græd, og han græd. Jeg tror, han græd i 14 dage. Og han var utrøstelig. Men ja, vi var jo oppe og se min mand den samme dag der oppe på sygehuset, hvor han var blevet kørt hen. Og det var også meget, meget svært, ikke? For børnene havde jo set ham frisk og sund, ikke? Og så pludselig var han der ikke mere. Og jeg tror, at Benny har fået et knæk derved. For efter den tid begyndte han altid at sige, der er ingen retfærdighed til. Der er ikke noget, der er retfærdigt. Det var ligesom blevet hans valgsprog. Der er ingen retfærdighed til. Jeg forstod ikke, hvorfor min far pludselig ikke var der længere. Jeg havde vinket farvel til ham om morgenen, og får så at vide op ad formiddagen kl. 10, at han er død. Og det var et chok, som jeg stadigvæk bar på det tidspunkt, og nok ikke rigtig havde fået talt igennem med nogen, og heller ikke rigtig ønskede at tale igennem med nogen. Så da jeg bliver fuldt første gang, fornemmer jeg ligesom her er der et middel, hvor jeg ligesom kan komme lidt på afstand af de ting, der var sket. Og savnet af min far blev ikke så mærkbart, når jeg havde brænder på. Og da hans far var død, så blev det jo sådan, at han blev længere og længere væk, når han havde været ude at spille fodbold. Og det viste sig så, at de så småt begyndte at drikke efter fodboldkampene. Først oppe ved klubhuset, og senere tog de så ned til Skansekronen, der så blev et tilholdssted for Benny og hans fodboldkammerater.
Og det var jo en streng tid, også for hans søskende. Og da han var kommet i gartnerlære og tjente lidt penge, så forsvandt de jo som dug for solen. Og jeg husker, at hans søskende meget tit tog ud og ledte efter ham, når de vidste, at han var ude og drikke. For ligesom at tage hans penge fra ham, så han ikke kunne bruge dem. Men det begyndte i det små, men det tog jo meget hurtigt fat og blev værre. Når jeg tog på værtshus i Randers, var det noget med, at jeg ofte blev involveret i værtshusslagsmål. Og jeg blev enormt ubehagelig over for andre, når jeg fik nok at drikke. Der var ligesom en aggressivitet, som kom igennem, når jeg var fuld, som gjorde, at jeg blev involveret i værtshusslagsmål, og jeg var også kom med i nogle biltyverier, og jeg kørte nogle spirituskørsler. Alt sammen noget, som gjorde, at jeg følte endnu et større behov for at drikke mere, netop på grund af det, jeg blev involveret i. Der var mere at glemme. Det var ligesom om, der skulle ske noget, når han var fuld. Han faktisk eksploderede. At jeg kan ikke styre mig selv overhovedet, når jeg får nok at drikke. Og mine drukture, de bliver længere og længere. Og det er ligesom om, at mine venner også ligesom begynder at tage lidt afstand til mig. De synes nok på en eller anden måde, det var sjovt nok at ture lidt sammen. Men når det først begynder at gå over i kriminalitet, begynder flere af dem at tage afstand. Da de så tog fat med ulykkerne, så blev vi jo mere og mere fortvivlet. Der var jo engang, han kastede sig ud i den værste trafik nede i Strømmen. Og de, der kender Strømmen i myldretiden, de ved, hvor forfærdeligt det er at køre der. Eller var dengang i begyndelsen af 70'erne. Der var Strømmen meget smal, og trafikken var voldsom. Der var ingen lysregulering lige der, hvor Benny kastede sig ud. Det var ligesom om, han der begyndte at tænke på at tage livet af sig, fordi han kunne godt se, at det bare er den forkerte vej. Og det, der så sker, er, at jeg forårsager min første pyromanbrand. Jeg har 6 pyromanbrænde bag mig. Og det samme mønster, kan man sige, går igennem i de 6 brænde, som jeg har forårsaget. Det destruktive, noget med, at jeg hver gang jeg lægger mig til at sove i umiddelbar nærhed af, hvor jeg har sat ild. Og da han satte noget i brand i Viborg,
meldte jeg ham til militære lægen og forpligtede ham til at gå videre med sagen. Og på andre måde meldte jeg ham til politiet. Og han blev indlagt på psykiatrisk i Viborg, og han blev godt vred på mig, fordi hans egen præst havde meldt ham. Men jeg vil ikke tage risikoen for, at det døde mange mennesker på grund af en tavshed, som jeg ikke var forpligtet til der, fordi alle de oplysninger havde faktisk kommet ud af fra. Jeg kunne ikke klare at se mig selv i øjnene. Jeg kunne ikke acceptere, hvad det var, jeg havde gjort, og jeg holdt en afstand til det, og samtidig vidste jeg dybt inde i mig, at det var mig, og jeg kunne ikke få de to verdener til at forenes, og jeg kunne ikke se, hvordan jeg kunne komme ud af det. Der var ikke nogen mulighed for mig på det tidspunkt, ligesom at komme ud af det, og derfor tænkte jeg, en udvej måtte være at afslutte det. Han var jo indlagt fra Nørre Snede statsfængsel, hvor han havde forsøgt at tage livet af sig. Sender de ham til Brædstrup sygehus. Og jeg ved godt, at han ville ikke tilbage til Nørre Snede. Men jeg kunne da aldrig tænke mig, at det kunne ske på et hospital. Da han er alene der i weekenden, har han fået fat i en kniv. Og der skærer han så pulsåren over, da han ved, der kun sidder en nattevagt derude. Ikke? Og hun finder ham jo blødende på badeværelset og skriger op. Og så ringer overlægen næste morgen til mig, og så siger han, nu skal du ikke være nervøs, for vi har alt under kontrol. Uden at sige, hvad der er sket, så siger han, du skal ikke være nervøs, vi har alt under kontrol. Og så siger jeg, hvad er der er sket? Skal Benny ikke tilbage til Nørre Snede? Så siger han, nej, nu lige i øjeblikket kæmper vi med ham for at få ham til godvilligt at lade sig indlægge på Risskov. Og vil han ikke det, så tvangsindlægger vi ham, for vi tør ikke have ham her. Jeg har nok tilbragt i alt 2,5 til 3 år på psykiatriske hospitaler og omkring et tilsvarende tidsrum i fængsler. Det er for at hjælpe dig. Det skal du lige nu. Kom. Får lige fingrene væk. Ikke stille. Jeg skal have det her. her. Det skal du. Sådan. Jeg vil komme her på. Jeg havde faktisk opgivet ham som en total taber. Og vi holdt kontakt. Jeg besøgte ham på psykiatrisk, da han fik sin dom til psykiatrisk. Jeg fik besøg af ham, da han fik lov til at komme ud. Og jeg kan huske en gang, han talte om, når han kom ud, og jeg sagde, jeg håber, at de låser dig fast, så smider nøglen væk. Og Agnete, hans mor, sagde, men jeg håber, at du laver grin af det. Og jeg sagde, nej, jeg mener det virkelig. Indtil nu har han ikke kostet et menneskeliv, men det kommer han til, fordi det her kan ikke fortsætte. Jeg vil hellere se, at han rådde i skabet, end andre brændte ihjel. Det var en lukket modtagerafdeling, det vil sige, der kommer mennesker ind i enhver tilstand, og jeg var bange i begyndelsen, jeg var meget bange. Jeg var til bededag hos søstrene i Aarhus, og jeg havde aldrig været med til sådan noget før, og det greb mig meget dybt, da den gruppe, der var samlet, havde hørt om Bennys liv, og havde hørt om, at han var ude i det sorteste mørke, var indlagt på en lukket afdeling på Risskov, uden chance for at kunne blive helbredt. Han var jo erklæret for kronisk alkoholiker på det tidspunkt, ikke? Og jeg havde besøgt ham aftenen før, hvor jeg så alt, hvad man havde bragt ham de sidste dage, mange dage, stod i skabet. Frugt, kager og lignende juice stod der, og han var simpelthen i sultestrække på 10. dag. Og pludselig så sker der noget i november 1977, hvor jeg får besøg af min mor og en katolsk søster og en katolsk præst, som kommer en lørdag aften for at besøge mig, og jeg var ikke videre indstillet på at få besøg. Jeg ønskede egentlig ikke at få besøg af nogen på det tidspunkt, fordi jeg havde det skidt, og når man har det skidt, så lukker man af.
fra sin omverden, ønsker at være sig selv, og det ønsker jeg at være. Benny var alene på sit værelse, og jeg var så bange for, at han slet ikke ville modtage præsten. Men præsten gik nu alene ind og snakkede lidt med ham, og den søster fra Fredericia og jeg blev stående ude på gangen. Og lidt efter kommer de så ud, og jeg synes alene, det var et lyspunkt, at han havde fået Benny med uden for døren, ikke? Og vi går så ned i besøgsrummet. Der var et eller andet ved den her præst, som jeg godt kunne lide. Der var noget fredfyldt over ham, og der var noget i hans stemme, en varme i hans stemme, som jeg ikke var vant til at møde på en lukket afdeling. Det var ligesom om, at han repræsenterede noget, som var godt og som var varmt, og som gjorde indtryk på mig. Bare ved, at jeg sad og lyttede til ham. Jeg kender Bjørn ikke særlig godt på det tidspunkt i 77. Men fordi hans mor og hans klasselærer på St. Michaels skole her i Randers, søster Maria Aldegunda, bad mig om at komme med dem på at besøge Bjørn på Risskov. Det gjorde jeg, og vi bad sammen. Og så i slutningen af besøget spørger præsten, om han måtte bede over mig med håndspålæggelse. Benny knælede på gulvet, og jeg holdt ham på den ene skulder, og den søster, Sankt Josefs søster, holdt ham på den anden. Og præsten stod foran ham og lagde hænderne på hans hoved. Og han bad meget, meget inderligt, meget gribende til Gud om at befri ham. Føre ham ud af det mørke, han var kommet ind i. Og jeg husker, at han nævnede alle Bennys problemer ved navn. Mens præsten beder, får jeg en fornemmelse af fred inden i mig, som jeg ikke havde haft på noget tidligere tidspunkt i mit liv. Det var ikke fordi, det var en helt åbenbaring for mig, men det var, den aften var det en fred, som kom over mig, mens præsten bad for mig. Og så gik han, og min mor og søsteren gik med ham, og jeg gik op på mit værelse og lagde mig på sengen. Lå lidt og tænkte over, hvad der var sket, og hvad præsten havde sagt. Og mens jeg ligger på sengen, får jeg en ny oplevelse af fred. Det er virkelig som om, at der kommer sådan en helt dyne af fred ned over mig, mens jeg ligger på sengen. Og jeg ved ikke, hvor længe det varede. Og jeg ved heller ikke helt, hvad jeg tænkte. Jeg tror bare, jeg lå og nød den her fred. Og så er det selvfølgelig i forbindelse med præstens bøn for mig. Den dag, jeg bad for Benny, og det var meget kort, forbavsende kort, kun cirka 5 minutter. Men jeg oplevede, at det var selvfølgelig, hvad skete nu for Benny. Men på den anden side var jeg selv meget, meget glædelig overrasket. Fuldstændig glædelig overrasket. Og det er første gang, jeg oplevede, at en bøn kunne virke så stærkt og så konkret og så gennemgribende sammen med Benny. Og det har virkelig styrket min egen tro på Guds indgriben. Det er noget om det, når jeg læser om det i evangeliet. Det er noget om det, når jeg står der og prædiker om Guds nåde og Guds barmhjertighed, Guds tilgivelse og Guds befriende, helbredende, forvandlende kraft. At det ikke blot floskler eller ord, men noget konkret. Men jeg vågner op den næste dag og har den samme oplevelse af fred inden i mig. Og samtidig har jeg en glæde inden i mig. Og jeg tror, det er nok der i løbet af den anden og den tredje dag, at det går op for mig, at Gud på helt konkret vis har grebet ind i mit liv. Der kommer en bevidsthed over mig om, at jeg er blevet helbredt. Jeg havde fået at vide, at jeg var kronisk alkoholiker, at jeg skulle være på Antabus resten af mit liv, at jeg aldrig på nogen tidspunkt ville have mulighed for at leve et liv, som alle andre mennesker gør. Der opstod en bevidsthed i mig på det tidspunkt, at alle mine sygdomme var blevet helbredt. Benny blev befriet i sit indre. Alt det varme, det gode og det kærlige, alt de ting, som virkelig var det i hans indre, blomster kom frem, fik lov til at være der. Og så alt de under, som han var årsag til og var
fik lov at komme frem før, forsvandt. Og det var skønt at opleve. Bad om han kunne komme ned og bo hos os, da han var færdig med Risskov. Og han skulle så ligesom finde sin vej. Og jeg tror nok, han egentlig allerede på det tidspunkt havde fundet den. For efter han ligesom var blevet helbredt, der sagde han tit, Gud har givet mig et helt nyt liv, og så må jeg bruge det for ham og for de andre. Og det var sådan set den indstilling, han kom med. Og så skulle han finde ud af, hvordan han bedst kunne bruge sit liv. Og jeg tror nok, at tanken om at blive præst allerede var i ham. Men det var jo sådan set en slags stor, uopnåelig drøm. Benny havde ikke ret gode skolekundskaber. Og jeg tror nok, man kan sige, at hans hjerne havde taget skade af alkoholmisbrug. I hvert fald, da han begyndte at tale om, at han skulle i gang med nogle studier. Han havde ikke 9. og 10. klasse, så det var han i hvert fald nødt til at tage først, hvis han skulle tænke på at læse videre for at blive præst. Så startede vi sådan i det små, og satte os ved spisebordet og læste lidt grammatik, som han ikke kunne noget af, og lidt tysk eller engelsk. Og vi startede med 10 minutter ad gangen. Og når der var gået 10 minutter, så var han så ukoncentreret og sagde, nu kan jeg ikke mere. Og så heldigvis så havde vi en have, der skulle opdyrkes, for vi var lige flyttet og havde lige bygget på Stensballe Kloster. Og så gik han ud i haven og gravede og rev, så det stod om ørerne på ham sådan en times tid. Og så kom han ind, og så kunne vi tage 10 minutter til. Jeg ønsker på en måde at tjene Gud blandt de fattige. Jeg ønsker at tjene Gud blandt dem, som føler, at der ikke er noget håb. Dem, som har givet op. Dem, som er på druk, og dem, som er på stoffer. Jeg ønsker at tjene Gud blandt de syge, blandt de døende. Og det for mig vil være en måde at kunne give mig selv på til Gud og til andre. En måde at sige tak, fordi jeg fik en ny begyndelse. Jeg tror virkelig, at Gud har gjort det her, fordi han vidste, hvad han skulle bruge Benny til senere hen. Ikke? Han har mærket på sin egen krop alt det, som mange mennesker i dag går rundt med. Ikke? Og han har virkelig hjulpet mange, både her i Danmark og i England. Her er vi så i det indre London, hvor vi ser noget af den nød, som findes. Mennesker som du og jeg, der er hjemløse, der ligger i opgangene og prøver på at sove. Jesus identificerede sig på en særlig måde med de fattige. Hello there. See you on sandwich time? Yes, please. Yes, please, yeah. Og når jeg går ud med te og sandwich til de hjemløse, er det fordi, at jeg ønsker at gøre det samme, som Jesus gjorde. There was a hostel the other night, on Thursday night. They had 172 phone calls from people like me trying to get in
for the night to get out the cold, because that's when it was -4. Really? And they could only take 30 people. My goodness. Out of 172, they had to turn the rest away. Yeah. There's no room for them. Yeah. If you try and break into somewhere, you're breaking an entrance against the law. Yeah. You know, and they haven't even got the space available in the police stations and that because they're all full. All the police stations are full, and prisons. Yeah. You don't want to put them in there because you know all the criminals are in there. Yeah. It's so full. Yeah. So what are we left with? Sleeping out like this. Receive the gospel of Christ, whose herald now you now are. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach.